Boom! Yo! Bah. The thing goes grrrr! Hej alle sammen. Boom! Ja, nu forklarer jeg lige, hvad det går ud på det her. Jeg hedder Mette, og jeg kommer fra Ung Syddjurs. Der er måske nogle af jer, der har set mig ude på skolerne, hvor jeg nogle gange tager ud og holder oplæg og workshops. Har jeg med jer derude? Skøb! Landet ligger sådan, at jeg har et samarbejde med IT og Digitalisering, hvor vi sammen skal lave sådan en kampagnefilm, der holder hackerne ude. Det handler altså om IT-sikkerhed. Og den måde, jeg har brug for jeres hjælp på, det er, at vi skal have nogle unge til at lave nogle kampagnefilm. Nogle film, der bare er filmet med telefonen, som forklarer 6 gode råd. Så nogle 6 omkring, hvordan man skaber større sikkerhed for sig selv på nettet. Vi har sådan en folder her fra kommunen. Så derfor skal vi til at have lavet en film, så vi når ud til flere unge mennesker. Ej. Og man skal jo ikke være et geni for at kunne regne ud, at det er smart at være sikker på nettet. Jeg står altså for at sætte sådan en lommefilmskonkurrence i gang. Kort sagt, så skal man minimum gå i 7. klasse, og maks være 25 år for at deltage i konkurrencen. Og så skal man selvfølgelig komme fra Syddjurs. Det er en kampagnefilm, hvor det er, I skal komme ind på de 6 gode råd, som holder hackerne ude. De 6 gode råd er som følger. Slå 2 trins login til og lav dit kodeord længere. Hold dit NemID for dig selv. Reager kun på sikre beskeder. Opdater dine programmer. Sikkerhedskopier af data. Tjek altid om os siden i netbutikken. Ja. Hvis I laver sådan en lommefilm her, så skal I sende den til mig. Og så sørger jeg for at lægge den ud på vores YouTube-kanal og dele den på vores Facebook-side. Og der er faktisk 2 vindere i den her konkurrence. Der er dommerprisen. Det er den film, som os dommere synes er allerfedest. Og så er der publikumsprisen. Det er den film, der har fået flest likes på vores Facebook-side. Filmen den skal vare omkring 2 minutter. Under 18 og er skuespiller i kampagnefilmen, så skal man have forældreunderskrift. Og om man er under 18 eller over, så skal man selv skrive under på, at det er okay, at vi bruger film som netop en kampagnefilm. Det vil sige, at den kan blive delt på de sociale medier, og at andre kan få lov til at se den, så den ligger offentligt ude i skyen. Kommer det der, I sikkert har ventet på. Det er præmien. En gratis tur til Djurs Sommerland med madbetalt. Whoop. Og det er altså begge vinder, både dem, der vinder dommerprisen og dem, der vinder publikumsprisen. Jeg har brug for jeres hjælp. Ja, det er godt med jer. Nedenfor kan I se beskrivelsen af reglerne for konkurrencen. Hvis I har nogle spørgsmål, så kan I kontakte mig på mes@syddjurs.dk eller I kan finde mig på Facebook, hvor jeg hedder Mette Syddjurs. Deltag for hele hulet af. Det bliver mega fedt. Og vi har brug for jeres hjælp. Tænk på, at I kan være med til at skabe en mere sikker hverdag på nettet for jeres venner.